paradise again. Well, that's the easy bit. Yeah, yeah. That's mostly about the caves. Anyway, round, please. Yes. You might check in. We're ready. To see people because of the camera, so they saw too much. Super, tak for det. Det er helt fantastisk, og lige til tiden, tusind tak. Så går vi i gang om et øjeblik. Klar scene. Please, god fornøjelse. Annette. Mette, kommer du over til mig efter første akt, fordi der er en, der gerne lige vil hilse på dig. Ja. Så hun ved, hvem det er, der er en fra DR. Okay. Så, ja. Så, lige, så de ved, hvem du er. God aften, kære publikum. God aften, kære publikum her på Kongens Nytorv. Og god aften, kære publikum rundt i mere end 50 biografer i hele Danmark. I aften transmitterer vi direkte ud til hele landet her fra Kongens Nytorv. Og vi skal danse John Neumeiers udødelige Romeo og Julie. Jeg vil næsten kalde det et nationalklenodie. Det er en stor glæde for os at kunne komme ud i hele landet. Og vi har glædet os rigtig meget til denne her aften. For i aften kan den kongelige ballet og det kongelige teater kalde sig hele Danmarks nationalteater. Et teater for alle i hele Danmark. Jeg håber, I vil nyde forestillingen. Og tag godt imod renæssancens Verona. God fornøjelse. Så vil jeg gerne sige klar scene, og værsgo, slag på stang.
Thank you.
Kom herover. Nå, så fik I varme, ikke? Lidt. Puh, okay. I skulle næsten have et glas vand. Der er meget tørt hernede. Ja, helt vildt. Varmt, ikke? Sådan en tør møg. Ja. Okay. Puh, jeg bliver helt svedt selv. Du kan huske det. Jeg kan huske, at jeg lavede den der koldbøtte over i hjørnet. Og så løb op. Og så løb op ad trappen, og man tænker, den der trappe, den er ikke sjov lige der. Det er bare med at springe trin over, så den hurtige over. Det er ligesom sådan en guru. Stå. Ja, for at komme op til Julie. Ja. Hvad er det bedste ved at lave ro med Julie? Ja, det er et ledende spørgsmål. Ja. Det hele. Andreas. Ja, altså det er totalt drøm, der går i opfyldelse. I hvert fald min side. Det er første gang, jeg laver Romeo. Og Ida har allerede lavet det en gang. Men jeg var så heldig. Du har danset det før, ja. Ja. Men jeg føler mig også bare så privilegeret at kunne gøre det med en, jeg kender så godt. Ja. Fordi man... Har I været med i den? Den har været på teateret siden 74. Ja. Har I været med i den som børn? Ja. Gøjlerdreng. Fakkelbærer. Vi var begge to de der fakkelbærer. Ja, der bærer, du var også fakkelbærer. Jeg var også fakkelbærer. Og så næste gang, så lavede hun Julie. Ja, så lavede jeg Julie. Fakkelbærer okay. Til Julie. Det kan man kalde avancement. Ja. Men I har gået i skole sammen, så jeg kender hinanden altid. Ja. Altså, det er den ægte rum med Julie. Det er den ægte vej, eller hvad? Ja, så vi mødte hinanden til optagelsesprøve, da vi var 8 år. Ja. 7, måske endda. Ja, 7, tror jeg. 7. Og så har vi gået i klasse sammen lige siden. Og så har vi også været barndomskærester. Vi var faktisk kærester, det var små. Ej, det er jo rent. Ja, ja. Vi ligner en spiller. Ja, det er rent familiejournal, det her. Det er rent idyl. Teateridyl. Ja. Og nu er vi så bedste venner. Ja, slash søskende. Hvad er det sværeste ved Romeo? Man bliver ved. Altså, ja. Der er ikke nogen pauser. Du har ikke det der øjeblik i kulissen, hvor man er sådan, okay. Ja, man er hele tiden i gang. Ikke? Ja, men det er på en måde også en fordel, fordi for mig i hvert fald, så kommer jeg ikke ud af historien. Altså, så bliver man i den verden hele tiden. Men det er meget rart nogle gange, at jeg kommer ud for det vand. Ja, ja. Det vil sige, lige nu der lægger jeg bånd på jeres pause. Ja, ja det er okay. Hvor I virkelig lige kunne sætte det ned. Og... Men andet akt er lidt bedre. Ja, det er vores hvile. Det er vores hvile akt, hvis man kan sige sådan. Ja. Det er den letteste af de tre akter. Ja. Så i andet akt, der er vi bare lidt med i historien, og så sker det for alle de andre personer, så ser man deres historier. Og så i tredje akt, så er det bare igen. Men der er en af mine yndlingsscener i andet akt, og det er kirkescenen. Ja. Jeg synes, den er så smuk. Ah ja, den har vi til gode. Ja. Nu skal I ikke afsløre det hele. Nej. Nu skal I nemlig smide jeres ben op og få et glas tiltrængt vand. Skift kostyme. Og skift kostyme. Ja. Tak skal I have. Tak. Tak. Vi ses om lidt. Tak for første akt. Ses.